Norge kunne godt have vundet derby. Ja, for en 20-30 år siden. Jeg forstår det simpelthen. Hvad er det, du ikke forstår? Og det skal væk alt sammen. Den her gamle gårdsplads og bygningerne. Stedet, som har været familiens hjem i generationer. Hvad bringer dem på disse kanter? Det er jo ikke ligefrem et sted, turisterne plejer at komme myllerne. Nej, netop. Det er derfor. Hvad fanden vil jeg have en lege hestetyve? Er det noget, I lærte ham amerikaneren, hva'? Nå, lærte og lærte. Der var jo visse ting, vi kunne i forvejen. Jeg skal i hvert fald lære dig at holde fingrene væk med den dødssyge krænke! Nej! Men de der vanvittige, vil de øjeblik, de giver mig det stykke papir igen? Nej, ikke nu. Senere. Det er jo selvtægt! Jeg melder dem omgående til politiet. Ja, gør det. De er eksperter, der kan finde ud af, om underskriften er ægte. De giver aldrig afkald på vingården. De kan blive tvunget til det. Hvordan? Hvis bare jeg vidste. Hvis bare jeg vidste, hvad det var, der var onkel Olsens hemmelighed. Vi må have fat i det stykke papir. Det ordner du. Ja, men hvordan? Det vil jeg ikke finde ud af det. Du plejer jo ikke at have noget imod at bruge de lidt grove metoder. Og det er jo dig, der hænger på den, hvis der sker noget. Jeg anede intet om, at den tilståelse var falsk. Jeg er bange for, at vi har set vores egen ende her på vingården, lille nuller. Men hestebøffer, det skal de i hvert fald ikke komme til at lave. Det her kan ikke gøre det fuldstændig sindssygt. Find de dokumenter, de er enten i Rosenhus eller på Sofienberg. Jamen, du gør som jeg siger! I spiller gale, ej! I kommer aldrig godt for det her! Giv mig så dine øjler, Nipper. Jeg kommer hen. Hvad er du her, hva? Det her, det vil du komme til at fortryde, Johan. Nå, det. Ja. Din nevø Erik er på sporet af onkel Olsens hemmelighed. Det er løgn. Det er svindel. Jeg er normalt ikke ude efter hævn, eller efter at ødelægge andre mennesker. I det her tilfælde, jeg synes sgu, de har handlet for groft. Jeg har ikke noget imod, jeg tager hjem nu, vel? Jeg følger dig hjem. Vil du virkelig? Også efter alt det, du har hørt om far? Ja, Line. Du kan da ikke tage sted nu. Hvorfor ikke? Hvem skulle forhindre mig i det? Jeg. De tager ingen steder. Thank you.